Det skal man vise. Sådan her måske, kan man? Nej. Det tror jeg op. Nej. Sådan her. Yes. Den her tatovering, det er en gris, der bærer på jorden, som så er lavet som Fanny Brandt-tatovering. Og så står der Guldkronen København. Og den symboliserer nærmest mit liv. Det er det hele mine forretninger er bygget op på. Gris er jo ikke bare gris. Den brødføder mange mennesker. Den findes i mange forskellige sorter, arter, forskellige smag, teksturer. Det er et dyr, der virkelig fortjener noget respekt. Hvis man har set en sådan en lille uldgrisling, så kan man ikke blive andet end forelsket i den. Og jeg er også meget hård, så jeg sammenligner mig selv med en uldgris. Ekskæreste og piger, jeg har datet, synes nok, jeg er en svin. Og det er kun noget, man kan være stolt af, fordi svin er altså et flot dyr.